i gang med at interviewe en masse folk her i Fitness.dk, og vi vil så se, hvordan det går. Det er mest styrketræning. Okay. Og så cykler jeg også en gang. Okay. Og jeg kommer bare ikke nogen steder. Cykler. Cirkulerer rundt mellem de forskellige maskiner, styrketræning og sådan noget. Så du er ikke på nogen hold? Ikke noget hold. Okay. Det er solo, jeg er individualist, tror jeg det er. Jeg vil ikke have et eller andet skænger kvindfolk til at ro over mig, det klarer jeg selv. Jens Kenneth er blot ikke kendt for sine store muskler, men han er også kendt for X-Factor fra 2009. Rules for us in, but I can't help falling in love with you. But I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a... Ja. Du kan i hvert fald være sikker på, at hun elsker dig, Ja. når hun ser efter det der. Jens er en dejlig fyr. Kenneth synger helvede til dog. Men Synes du selv, at du er en fantastisk sanger? I forhold til, at jeg har lært det på Yakogi, så synes jeg er god sanger. På hvad? Yakogi. Hvad er det? Yakogi. Det er den der, man spiller og synger til. Hvad er det? Yakogi. Karaoke? Ja. Okay. Okay. Nå, jamen, altså, ved du hvad? Det bliver nej for mig. Ja, det gør det også fra mig. vi siger nej. Tak for. Det er også der takker. Hej igen.